Arthur, kom. Arthur. Kom, kom. Kom så, Mansa. Så går vi. Kom, Annie. Den er bag ved mig. Ja, kom. Kom, skat. Er du det? Der var du. Kom så, drenge. Det er jo ikke Henrik, jeg skal gå og filme bagfra. Vel? Jeg tog. Ja. Jeg tog. Kom så, drenge. Ja, kom så. De var godt. Sådan. Check out me.